Ja, her vil jeg vise jer, hvordan man kan bruge Excel til at kigge på observationssæt, og bruge de deskriptorer til at beskrive observationssættet, som man bruger inden for statistik. Og først og fremmest så, her har vi et datasæt, som man kalder det. Man kalder det også et observationssæt. Det kommer af, ligesom af engelsk af observation, hvor vi har været ude, eller jeg har været ude og observere 50 højder på en 9. årgang. Så her har vi 50 højder fra en 9. årgang, og det kalder vi vores observationer. Observationer, hvis det er jo rigtigt. Ja, og så kan man lige justere, sådan, så man får det til at stå ordentligt. Og det her datasæt, når man går ud og finder ud af, hvor højt, eller hvor mange, eller et eller andet, så det er jo uordnet. Der står til hulter til bulter højderne, så det kalder man et uordnet observationssæt. Og her vil jeg så lave et ordnet. Det er ikke altid, at det er vigtigt, at man får lavet et ordnet observationssæt, men nogle gange kan det være rart at kunne se fra mindst til størst, eller fra størst til mindst. Så nu vil jeg bare vise, hvordan man gør. Ja, så for at ordne det, så tager jeg lige og markerer hele den her uordnede række af observationer, 50 stykker, som jeg markerer og kopierer og sætter ind over i den næste række her. Så beder jeg bagefter Excel om at sortere og filtrere og få det til at være det mindste først. Man kan også få det største først, men jeg vil gerne have det mindste først. Og så siger den så, om jeg vil have udvidet markering, det vil sige hele det her, nej det vil jeg ikke, jeg vil kun have aktuelle markering med den der. Så nu har den ordnet det for mig, det er jo super dejligt. Nu vil jeg gå ind og kigge på de forskellige deskriptorer, man bruger til at beskrive sit datasæt med, og vise, hvad der ligger bag nogle af de beregninger, og vise, hvordan man her i Excel kan få Excel til at beregne det for en. Det første, som man tit er interesseret i at vide noget om, det er det, der hedder middeltallet. I daglig tale, når vi har matematik, så taler vi om gennemsnit, altså hvor meget højden er i gennemsnit, hvis man ligesom kunne lægge noget af den højeste på den mindste, og sådan hele tiden lægge på, så alle blev lige store, hvor meget vil de så være, hvor høje vil de så være i gennemsnit. Men i statistik hedder det middeltal, og man kan få igen Excel til at beregne det, og det gør man ved at markere det første og det sidste tal, og nu bruger jeg bare det ordnede. Det er sådan set ligegyldigt, om jeg brugte det uordnede eller det ordnede. Så tager vi det her. Det har vi markeret nu, og så skulle den gerne sige ja, så skal der lige en parentes på, og så trykker man enter. Så nu har den beregnet, at gennemsnittet af de her højder i mit observationssæt er 177,96. Men vi vil også godt finde medianen, og medianen det står for i et ordnet observationssæt, det midterste tal i observationssættet. Og nu har vi jo 50 observationer, det bliver jeg nødt til at stole på, at det er der, når jeg siger det. Vi kan også godt lige gå herned og skrive, at der var i alt 50, så vi kunne få den til at tælle det op. Men så er det det midterste tal i observationssættet, og det kan man også igen få Excel til at regne, og man kan også kigge på det, hvis man har det stående i sådan en pæn række, som det tit står i opgaver, så kan man simpelthen tælle ind fra hver sin side af observationssættet, altså ind fra 159 og ind fra 194, og så tælle 24 ind, fordi ikke 25 ind, fordi vi har et lige observationssæt, det vil sige, at man har 2 i midten, så vi når ned til tal nummer 126, så lige markere det. Nu vil jeg lige vise, og nu kommer jeg til at vise, hvordan man markerer, og hvordan man kan se det midterste observationssæt, eller hvad hedder det, medianen, sorry. Og så igen tæller 24 ned her, og så har vi de 2 midterste ud af de 50. Og så vil Excel med gå ind og beregne, i stedet for at gøre det, som jeg gør nu. Lige nu er jeg bare ved at tegne og gøre det tydeligt, at her i midten ligger de 2 tal, som Excel vil beregne på. Og det vil jo blive et gennemsnit af 179 plus 180, og så dividerer med 2, så vil vi finde ud af mediantallet her.
Så nu får vi Excel til at regne det. Det var det, jeg startede med. Så man siger lige med, og så skriver man median selvfølgelig. Yes. Og så igen skal man, tage sit observationssæt. Og der kunne jeg faktisk godt tage det uordnet, fordi den kan godt finde ud af at regne det. Så det gør jeg. Det er kun, hvis man sidder og skal tegne, og man har tallene på en lang række, at man ligesom kan tælle ind fra hver sin side. Nu kan den godt finde ud af at beregne det for mig, så jeg behøver ikke at sidde og bruge det ordnet. Igen parentes rundt om, og enter, og så kan man se, at mediantallet, det midterste tal i det her observationssæt, er 179,5, noget ganske andet end middeltallet. Så har vi noget, der hedder en største værdi. Det siger sig selv, at det er det største tal. Vi har også noget, der hedder en mindste værdi. Og vi har noget, der hedder en variationsbredde, og de tal hænger ligesom sammen. Så igen, så kunne vi jo bare kigge på vores ordnede observationssæt og finde det største tal. Men nu vil vi godt have Excel til at finde det, fordi så kan man også gøre det i et uordnet sæt og få Excel til at finde det på en. Så lige med max, den var der. Og så kan vi igen tage her. Største tal i det uordnede observationssæt, det må du gerne finde til mig. Og så tjekker vi op på, om du finder det samme, som vi har i det ordnede. Og det kan godt virke sådan lidt voldsomt at skulle sidde hele tiden og markere, men det er altså igen skal I tænke på, hvis man nu bruger tusindvis af observationer, altså man har et observationssæt med 1000 observationer, ja, så er det meget godt at kunne de her kommandoer, og ikke skal sidde og lede i dem. Nå, så finder vi det mindste, og så siger vi lige med, igen, markere, nu kan I snart det her, forlands og baglands, yes, sådan der, og bum, det siger det altid sådan, okay, nu kommer den simpelthen, hvad fik jeg nu gjort her? Nå, nu fik jeg jo bare sat det hele ind. Vi tager lige den mindste værdi, og igen springer lige tilbage en gang. Sorry. Lige med minimum. Det var sjovt. Jeg synes nogle gange, de her programmer, de kan godt drille en. Så når man står og viser noget, også i klassen, så er det ikke det samme, når I så sidder med det. Sådan synes jeg tit det er, men nu håber vi, den er der. Yes, godt. Mindste værdien, det kan vi også se her i det ordnede. Og så kan man nemlig også igen få variationsbredden, altså afstanden mellem det største og det mindste tal. Hvor mange centimeter er der imellem det her tal og det mindste tal i vores observationssæt. Får vi også lige. Der er 35 centimeter til forskel. Så super.